Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen spiller Jurassic World Evolution. Så hører jeg mig gerne efter at like og en kommentar og dele den her med jeres venner. I dag skal I svare på spørgsmålet om, hvad er den yndlings tøjfarve, I kan lide her på. Jeg tror, at min er lyseblå, eller blå, eller sådan noget blåagtigt som det her. Det tror jeg er meget nice. Vi er endelig på en ny ø, hvor der er masser af plads til os. Og det er ret specielt, fordi der går vilde dinosaurer rundt. Så her der er en Spinosaurus, som vi rigtig gerne vil fange. Og jeg tror måske, vi skal skynde os lidt, for det virker som om, den har det med at få skade. Kan vi vide, hvad vi skal bygge af fences til den? Er det concrete? Det er nok concrete. Nå jo, det her, der skal vi nok gøre sådan, at vi har nok plads. Hvor mange penge bruger vi her? Okay, det går. Det går. Vi har startet med ret mange penge. Det virker sådan lidt sådan, okay Jørgen, nu må I gerne chille lidt. Så her, der får I en masse penge. Så prøv at se, om du kan fange den her Spinosaurus. Så vi har en gate. Næh, hvad? Hvordan laver jeg en gate? Sige. what? Ja. Ah, der. Er det ikke bare den, der er gaten? Jo, sådan. Så har vi en gate. Vi skal lige have de sidste ting på plads, så prøver vi at se, om vi kan fange den der Spinosaurus. Okay, så skal vi have strøm. Jeg tør ikke at ikke have strøm hernede. Skulle man måske bare lave et strøm... et powerplant hernede? Det tror jeg faktisk, vi gør. Medium power station. Ej, det bliver totalt kikset bygget. Det her. Men okay. Heller det end der... Okay, det ved jeg. Vi bygger en af de små. Det tror jeg altså, vi gør. Der. Sådan, og så skal vi bare lige have en vej, og så prøver vi at fange den der Spinosaurus. Når vi lige har fået noget mad herinde også. Enclosures, food. Der. Okay, det bliver spændende. Hvor er Spinosaurusen? Nu er den sikkert smuttet, så jeg ikke kan finde den. Den er ikke på vej hernede, vel? Okay. Jeg håber ikke, den er ved at dø, eller sådan noget. Accu-helikopter. At-task. Acknowledged. Sådan. Fang den der, før den dør. Den bliver sådan ved med at angribe, nemlig. Vi tranquilizer lige begge to her. Hvad sker der her? Ground herbivore. What? De har lavet sådan noget, sådan at de... please ikke dø. Nej, Spinosaurus. Okay, gå ned og heal den der. Please, Spinosaurus, ikke dø. Det her, det er virkelig dumt. Okay, det... Please lad være med at angribe den der. Hvis den nu dør, så er det lige før, jeg bliver nødt til at starte forfra, føler jeg. Please, og den der, den hjælper, eller hvad? Den panikker. Kom så, helikopter. Den har ikke meget liv. What? Hvad sker der her? Har den et i liv? Who do they turn to first? You guessed it. So consider this contract part of us always being ready. Kom nu. Fart på. We need to keep looking for other dinosaurs we may be able to domesticate. Dude. Accurately put on the road to domestication. The way we'll be able to control them is by letting them control themselves. Starter lige forfra her. Ej. Hvad var det for noget? Okay. Okay, jeg prøver lige at låte tilbage. Okay, det skal I vide med det samme. Den der Spinosaurus går amok af en eller anden grund. Ej, hvor plat. Okay, jeg håber, den her autosave er sådan for 5 minutter siden, så jeg kan nå sådan en helikopter afsted med det samme og fix den der. Det kan faktisk godt være, jeg kan det. Ranger team. Supplies inbound. Nej, det var ikke det, jeg skulle. Men det er okay.
Acknowledged. Heal dinosaur. Task proceed. Setting additional tasks. Så kan jeg nå det? Pis! Det kan jeg nok ikke. Fart på! Den er død. Det er fint. Please, Spinosaurus, ikke dø. Jeg tror, den har mere health den her gang. Okay, der er bare langt for den her tranquilizer. 23 HP. Please, hvorfor er det også, den gør det der? Så flygt dog. Flygt dog, dinosaurer. Okay, nu har vi vores folk her. Den healer. Den healer. Healer den. Ja! Jeg tror, vi får den. Please, bliv ved med at heal. Kom nu, helikopter. Kom nu, helikopter. Den er den går mok. Jeg ved ikke lige, hvad den laver. Ved du hvad, den er vi lidt ligeglade med lige nu. Lige nu, der skal vi bare have den her til ikke at lave ting og sager. Så. Trank. Atask, trank. Og så skal du så trank dem her. What? Hvad sker der her? Nu går alt amok. De her, de går helt amok på byen også. Oh my god, der sker for mange ting lige nu. Hvor er min beskyttelse? Lad være med det der. Beskyttelses... Hvor er min beskyttelsescentre? Please. Der. Okay, det her, det er virkelig skidt. Det er skidt det her. Hvor ligger den der dino? Den ligger så her. Sådan. Flyt den herover. Og den skal removes egentlig. Men lige nu, der skal vi have styr på det her kaos. Ej, det er noget virkelig sindssygt det her. What? Jeg skal virkelig tænke hurtigt. Nej, det var ikke det, jeg skulle. Task. Sådan. Please. Jeg skulle lave en bunker til at starte med. Vi har en halv stjerne. Jeg ved ikke, om vi kan tabe. Okay, der er bare tre af dem her. Slap af. Under construction. Kom nu. Jeg vil gerne have folk væk herfra. Kom nu. Open shelter. Få folk ind. Sådan. Okay, nu har vi dem vist. Så skal vi have transporteret dem her. Herind, tror jeg. Okay, jeg tror vi klarer det. En halv stjerne. Jeg ved heller ikke lige, hvad der sker på den her dino. Transporterer lige der lige væk. Der er Spinosaurusen på vej ind. Godt nok. Okay, så må vi lige se, om den kan lide at være der. Det er sådan lidt i tvivl om, den kan. Drenge og piger, det her det er intenst. Så ned med jer. Okay. Vi skal have noget transport der også. Okay. Og hvis der er for mange, så bliver vi nødt til at sælge den. Der er ikke noget der. Det bliver vi simpelthen nødt til. Jeg tror faktisk, vi sådan så småt kan faktisk un-evacuate people. Sådan. Så flyver de der. Oh my god. Okay, det var sindssygt det der. Vi reddede den, Spinosaurusen, og vi fik dem her. Jeg tror, der er for mange herinde i den her indhegning nu, gætter jeg på. Social population. Ej, problemet ser ud som, det kan godt være, de godt kan klare tre til. Den der, er det livet? Nej, okay, der er en på vej dertil. Okay, hvad siger Spinosaurusen? Den er glad. Population 100, water, food. Okay, jeg tror, at Spinosaurus er glad. Ikke noget strøm her.
Hvorfor? Vi nåede ikke at få bygget strømmen her, tror jeg. Ej, hvor sjovt. Hej, hvor stenet. Okay. Asset transportation complete. Er det sådan, at vi bare skal bygge noget strøm herude et sted? Jeg vil faktisk hellere have strøm et sted, hvor at, der ikke er dinoer. Okay. Sådan. Dinosaur threat, hvor? Hvor er der dinosaurer? Der. Accu helikopter. Der er en, der går amok dernede. Afsted efter den. Hvad med alle jer her? Psykopat mange af dem. Hold da op, hvor har vi mange. Social er lidt for mange. Population er fin. Der må nærmest ikke komme en eneste til. Comfort. Den er ikke fin, comfort. Hvorfor er den ikke det? Og det er nok en af dem, der gik amok. Ja, den er plus comfort. Fint. Okay, jeg tror, vi skal have mere mad ind til dem, fordi det her, det går lidt amok. Okay, jeg tror, vi er ved at have styr på det her. Fence broken, hvor? Hvad sker der? Der, okay. Hvorfor går den amok? Request acknowledged. Vi skal have haft bedre bur alligevel, så. Okay, kan vi lige lave replace mode, måske? Comfort, skidt, path not connected. Jeg tror, vi skal have solgt nogle af alle dem her. Der er vi også alt for mange stegosauruser, altså come on. Hvor mange skal man have? Den går så meget. Slap af. Du er ved at få det bedre. Slap nu af. Bare lidt. Bare lidt endnu. Aner ikke helt, hvad der foregår. Okay, den skal have en path, før den virker. Det er altså sådan lidt sten. Så virker den. Okay. Du er her. Transport. Der. Sell. De sælger lige den der Stegosaurus. Det synes vi har nok. Umiddelbart. Har vi ikke det? Der er styr på det. Jeg tror, der er styr på det her. Huha! Jeg tror lige, vi åbner for den her. Sådan, så skulle der være styr på det. Så tror jeg, vi tjener penge igen. Det tror jeg ikke, vi gjorde lige før. Den er på vej afsted. Okay, har vi et fossilt sted? Hammond Viewing Gallery. Okay, skal vi lige se, om der er flere dinosaurer her i det her område, der kunne gå amok på os? Jeg tror faktisk ikke, der er flere dinosaurer, er der det? Nu tror jeg faktisk, det er stoppet. Okay. Nå, men vi fangede en... Okay, så hvis I spiller noget bane, så skynd jer at fange den her psykopat-dino, der er herovre. Spino. Ej, Spino. Men den dør jo på et tidspunkt. Hvad gør vi så? Så prøver vi bare Tyrannosaurus herhen, tror jeg. Men nice. Spino. Nice. Du gemmer dig der. Så skal vi skal lige gøre sådan, at folk kan se noget her, tror jeg. Okay. Kan vi få mere af det? Det kan også være, vi skulle lave et hotel, faktisk. Bare et hotel med det samme. Så er fordi, vi rent faktisk har en ret vild dinosaur, folk kan komme og se. Den kan være her et eller andet sted hernede. Det skal vi altså lige have. Hey. Kom nu. Sådan. Okay. Så. Okay, der kan godt være storme her. Okay. Det er okay. Nu begynder spillet også lige at slå lidt igen. Medium Power Station. Altså, det fede ved den her bane, det er, at det starter ikke som en park. Det starter som sådan et vildt sted. Det synes jeg faktisk er ret fedt. De her har det faktisk godt nu.
det er med mange af dem. Så er der sgu storm. Puh. Øj, der er mad, mega meget plads herover. Hammond Power Lab. Nej, The Asian Lab er det selvfølgelig. Jeg tror, vi bliver nødt til at også bygge det der fossilcenter, fordi så kan vi... eller Expedition Center. Det, vi kan sikkert finde den der... Den der... Ikke Stegosaurus, men Spinosaurus, så vi kan... Vi kan få nogle flere. Fordi det, når den dør, så er der ikke flere tilbage. Den er lidt skoven. Jeg gerne har haft det her sted, som ikke var så dumt. Wow, vi har meget plads. Hvor er det fedt. Hvad sker der? Hvad? Hvad? Er det her en ting? Wow, okay. Det her er en... Okay, og det, er det en stormbeskytter, ikke? Jo. Okay, den kan ikke engang beskytte os for det. What? Okay, sindssygt. Hvor meget er de ødelagt? Okay, jeg tror lige, vi laver en open shelter her. Hvis det er så slemt. Jeg ved faktisk ikke, hvad der sker med folk, hvis de er inde i det her. What? Er den på vej ned mod vores Spinosaurus? Og vores hotel, eller hvad? Okay, vi har 161 plus... Altså, ikke voldt mange penge. Ranger Station, kan man prøve sådan noget? Jeg tror faktisk godt, jeg kan lukke dem ud igen. Stenen. Jeg tror, vi bliver nødt til at tage vores Ranger Station og opgradere den, så vi kan få flere kø. Sådan. Fordi det her, det er noget fjol. Okay, jeg ved ikke engang helt, hvorfor skal de overhovedet fikse det her? Kan du ikke stoppe med det der? Du skal ikke ned til den her. Please. Please, jeg har lige fanget den Spinosaurus. Jeg vil ikke have, at du skal smadre det her sted. Bidda! Okay, skal vi lave sådan en... sted, hvor folk kan købe ind? Det tror jeg, vi gør her. Bum, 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 bum. Gift shop. Fast food. Toy shop. Og hvad har vi mere? En clothes shop. Det er lidt tæt på den her, så de kan ikke se noget. Skal jeg lidt mere styr på det her. Så kan vi lige... whatever. Okay, vi skal lige have strøm til dem her, så vi forhåbentlig kan tjene nogle penge. Jeg er virkelig, virkelig glad for, at folk ikke døde. Okay, dig site. Ja, okay. Hov, hvad sker der herovre? Vi har simpelthen en, der er herovre. Den kan vi simpelthen sælge. Ja, den sælger vi lige. Afsted med dig. Der er en dinosaur, der truer. Hvor truer den hen? Hvordan kom du ud? Hvorfor vil du ud? What? Understood. Holy smokes. Hvorfor er det den hvorfor smutter du ud? Okay, hvorfor blev den sur? Jeg troede lige, det gik så godt med os to. Okay, ham der, han dør. He's going to be eaten. Hej. Åh, det er så fedt. Åh, det er sindssygt.
Vores helikopter er heldigvis på vej. Det var lige før, jeg skulle hoppe ind i den her helikopter. Okay, lad mig lige gøre det her selv. Kan vi lige flyve lidt tilbage, fyr? Ej. Det er ikke så godt. Kom nu, kom nu, kom nu. Læg dig ned. Sådan, den er nede. Oh, big game hunter, mand. Hvorfor? Det bliver næsten nødt til at analysere, hvor, hvad delen der gik galt der. Den var da totalt glad for at være her. Request received, responding to repair. Jeg kan vide, om der er for lidt... der er sikkert for lidt... almindelig land her. Det kunne jeg godt forestille mig. Lad os lige gøre, at det er lidt anderledes herinde. Så der er lidt mere af alt. Okay, vi vil gerne fjerne ting. Sådan, og så er der lidt vand i den anden ende, så er der meget mere græs, så håber jeg, at det virker. Jeg kan godt forestille mig, at det var sådan noget, der var galt. Han havde mad, ikke også? Bilen er på vej ned for at reparere. Fedt. Kan du så komme ind igen? Det var da utroligt. Okay, det er et spil, det er lidt stressende nogle gange. It's not easy playing guard. Resupply request acknowledged. Adding task. Sådan. Du fik så lige 40 ting her. Det der fossilcenter, det kunne være fedt at få. Operations Expedition Center. Hvis vi nu bygger dem her over for hinanden. Og der er vi en til. Hov, lad være med det. Nej, det var egentlig ikke det, hvad. Closures. Whoops. Det er utroligt, at jeg har spillet det så lang tid, og stadigvæk ikke helt har styr på, hvor man trykker på tingene. Imponerende. Confirming asset delivery. Confirming asset delivery. Okay. Kan vi lære, hvad der var galt med den der? Forresten lidt sjov ting at gøre her. Okay, hvad er dit problem, Spino? Social er fint. Comfort er fint. Alt er fint med dig. Island. Okay. Large quantities of meat. Det kan være, den skal have den der anden fødeting. Carnivore feeder, okay. Er det seriøst det her op stadigvæk, som giver mig problemer? Det er det. Confirmed. Så, nu har vi så heller ikke rigtig nogen penge mere. Nu har vi brugt alle pengene. Så nu må du gerne lade være med at gøre sådan noget igen, Spinosaurus. Du er min, men du er også lidt farlig. Det kan være, at han går mok på... Velociraptor. Puha, jeg tror vi har styr på det. View exhibition map. Har vi fået nye ting her? Motabosaurus. Wow, det lyder vildt. I have insufficient funds. Afsted med to hold. Og jeg skal nok også have forskningscenter. Der kommer sikkert en eller anden sygdom lige om lidt, som jeg kan gøre noget ved. Det skulle ikke undre nogen. Ja, det er jeg næsten sikker på. Okay. Nu tror jeg dog, 7-9-13, jeg har lidt styr på det her. Du har det fint nu, ikke? Jo. Forest, fint, grassland. Ja. Jeg tror, det var, at der var for lidt græs lige før. Jeg tror, det var sådan noget ikke sammenhængende. De vil hellere have, der bare en plet vand i den ene ende, og så er det ellers det. Og dem her, de er totalt glade nu. Okay. Så skal vi bare have mange flere forskellige typer dinoer nu. Men jeg gad godt have de store. De store vilde.
det her, det er jo sådan et sted, hvor man skal have monorails. Men måske burde jeg først have nogle flere dinoer. Jamen, jeg ved ikke, hvordan... problemet er, jeg ved ikke, hvordan den her Spinosaurus reagerer på Velociraptor. Det kan godt være, at den her, den går amok på dem. Kæft, den er nice. Prøv lige at se den. Ja, du er min, du er. Jeg så faktisk ikke rigtigt, der var nogle steder, umiddelbart, hvor man kunne finde Spinosaurus ting. Skal jeg virkelig sætte den her til at reparere det her? Attending to repair request. Fedt, tak skal du have. I need more money. More money. Jeg tør ikke, jeg tror jeg bliver nødt til at lave de der kæmpe dinoer. Måske herover. Der er der masser af plads til kæmpe dinoer egentlig. Der er i det hele taget bare meget plads. Jeg kunne også have de der andre kødder, men det kan godt være, jeg gør det først. Jeg tænker, de der andre lidt mindre kødder, plus, hvad hedder det, gift, dinoen. Ja, det tror jeg, vi gør. Alt obstructet her. Isla Sorna isn't an easy nut to crack, but you've got the entertainment division on the island completely lit. That's getting you a reward as well. Okay. Vi skal så lige have fjernet noget vand, kan jeg se. Okay, vi har plus på kontoen nu. Nu går det godt. Hvad får vi hjem her? Det kan vi sælge. Selv. Research. Skal vi sende folk afsted. Kan vi se noget, der hedder Spinosaurus? Jeg kan intet se, der hedder Spinosaurus. Kan I se en Spinosaurus? Jeg kan overhovedet ikke se det. Spino. Ej, slet ikke. Der er Spinosaurusen, faktisk. Hvorfor er det så dyrt? Det er i Egypten, de er fundet. Okay. Sindssygt, men vi kan slet ikke lave den, før vi får gjort et eller andet i hvert fald. Hvad sker der her? Hvorfor er der udopstegn? Vi har fået en ny ting, eller hvad? Fossilzonen. Okay, nice. Nå, jeg tænker, at vi laver en ny enclosure, så får vi de der semi-store dinoer. Ikke de vilde, men sådan lidt. Og så prøver vi lige at se her, hvad kan vi bygge her rundt om? Der er det heller ikke de vildeste enclosures, vi behøver nemlig. Okay. Vi kan bygge den så tæt på, at vi gør sådan her. Det er meget fedt. Ja, det er sådan her, vi gør. Jeg tror dog, de skal have ret meget plads udenfor, men de der giftdinosaurer, de kan nemlig godt lide, at der er træer. Så jeg tror, det er sådan semi-okay. Sådan. Okay, er det her godt til dem? Jeg tror, vi skal fjerne nogle træer i hvert fald. Parasaurus. Okay, den er grineren. Den kan jeg godt huske fra dengang, jeg var lille, de der dinosaurbøger, man havde. Den er super nice. Jeg tror, man mener, den havde sådan en sjov måde at sige ting på. Eller ikke sige ting, sådan hyle på. Jeg elsker de der sindssyge advarsler, man får. Path not connected. It's the worst. Slap mig. Til gengæld så er den her ikke færdig. Det er til gengæld et problem. Sådan. Og sådan. De har heller ikke strøm, eller hvad? Nej. Sindssygt, at der kommer en tornado, by the way. Det kunne reelt være et kæmpe problem. Så, strøm. Alt er godt. Flere fossiler. 400k. Okay, slap af. Spinosaurus. Sådan. Jamen, er det Spinosaurus, vi skal have? Problemet er bare, at vi har en Spinosaurus, så vi får ikke super meget ud af det.
sender bare folk afsted, ja. Ja, altså, men mindre den dør, så er det ikke, så er det et problem, ja. Hammond, Venet, skal vi lige opgradere her. Success rate. Vi skal alligevel have inkuberet et par stykker her. Okay, det vi vil have, det var vores, den her ven. Koster 500k. Og så vil vi have vores giftfolk herinde også. Okay, og så skal de have noget mad herinde. Enclosures, food, levende mad. Har vi ikke råd til den? Nej, vi har ikke råd til den. Okay, vi venter lige lidt. Du har så meget plads til dig selv, fyr. Det er så sindssygt. Jeg tror, jeg bliver nødt til at prøve at lave én Velociraptor og sende ind til dem. Åh, det kan man ikke, fordi de kan ikke lide det. At være alene. Det er rigtigt. Jeg tror, de er kloge nok til at flygte dog for den her. Jeg tror ikke, de angriber den. Jeg tror altså ikke, de gør. Sådan. Jeg tror, der er okay styr på det. Flere penge. Need over the money. Build, connect and power. Gift shop. Har jeg ikke en gift shop? Har en toy shop? Clothes shop. Okay. Så bygger vi en gift shop, når jeg kan. Fast food, gift shop, der. Okay, det er bare et virkelig bizart område. Der burde også lige være et forskningscenter, det har vi ikke. Der. Sådan, den kører. Så har vi flere fossiler. Hvad sker der? Sell, research, research, research. Get out in the world. Hvad har vi? Stegosaurus, det er den, vi er i gang med. Polanku, den vil vi gerne lige tjekke op på. Para et eller andet. Okay, der er sygt mange mærkelige dinosaurer nu. Sted mere. Forskningscenter skal vi have, det er rigtigt. Lige pludselig så er der en eller anden syg dinosaur, og så kan jeg ikke gøre noget. Jeg glæder mig til at se, hvad den siger, når den kommer ud. Contract. Tak. Hvor er mit forskningscenter? Hvad koster research? Koster 400. Ja, det har vi nu. Det skal vi have nu. Jeg tror lige om lidt, så går det galt. Okay. Kan vi lige... Vi skal stadig ikke sådan bare spille pladsen, bare fordi vi har meget af den nemlig. Det ser ikke sådan super pænt ud, det jeg laver, men jeg prøver. Okay, kan vi placere den her om bagved? Det kan vi godt. Sådan. Vi har nok strøm til det hele? Ej, der er faktisk ikke nok strøm nu. Hvor er power stationen? Medium power station. Jeg tror, vi kan opgradere den med en improved output. Sådan, så er der strøm igen. Hvad med dig, Dino? Den er næsten færdig. Ved du hvad? Vi sender den ud i næste afsnit. Tusind tak, fordi I ser med. Det er sgu fedt nok. Det er et sjovt spil, det her. Jeg håber, vi kan få lavet en Indominus Rex, måske, snart. Det kunne være fedt at prøve. Vi ses.